Min far havde arbejdet mange år i Bang & Group. Jeg har altid set op til det og tænkt, at det var en fin virksomhed at kigge efter. Så da der var en stilling som studerende medhjælper, så søgte jeg den. Det er jo en ret stor virksomhed med mange softwareudviklere i mange forskellige grene. Dermed så altså, uden at skulle skifte arbejde, kan komme til at prøve mange forskellige ting. Så den daglige arbejdsgang, det er, der bruger vi Scrum-modellen, hvor vi har bygget den op omkring nogle sprint goals, som vi lægger ugen inden det kommende sprint. Og så sprintet kører på den måde, at vi til daily stand-up hver dag går vores sprint goals igennem, finder ud af, hvem arbejder på hvad lige nu, hvor langt er vi, og er der nogen, der har brug for hjælp, eller kører det hele bare, som det skal. Teamet står selv for at oprette vores opgave, og holder også styr på, hvordan vi kører det. I teamet er vi meget gode til, at alle ikke kommer til at sidde på det samme hele tiden, så vi skifter meget imellem, mellem hvad man arbejder med. Generelt har jeg rigtig meget tid til at fordybe mig i de opgaver, som jeg finder interessante. Vi har nogle timer i dag, hvor man kan booke ind, at man gerne vil fortælle om et eller andet, man er passioneret omkring i forbindelse med sit arbejde. Og det benytter vi sådan set ret ofte, fordi det kommer helt naturligt. Jeg sidder med produktudvikling, og det er udvikling af et nyt produkt til både lufthavn og logistik science. Bare have den der sådan, kobling med hardwaren, sådan at ja, når man trykker på en knap, jamen, så begyndte de her mange ton stål at bevæge sig. Det var ret fascinerende. Vi udvikler microservices i et framework, der hedder Quarkus, og skriver dem i Java. Og så til at kommunikere mellem de forskellige microservices, der bruger vi gRPC og bruger en beskedkø til at publicere events til, som de andre services kan lytte til. Når der får salg med .NET, C#, og så arbejder vi i Unity, så har jeg først siddet med noget Python, og jeg har også siddet i Java. Så der er sådan et bredt spænd af programmeringssprog og diverse værktøjer, som man egentlig kan sætte sig ind i. Jeg synes, at Bøjum er meget fleksible. Der er altid mulighed for, hvis der ikke lige ligger et eller andet møde, men der er meget vigtigt, at man kan gå lidt før, møde lidt senere. Der er god mulighed for at arbejde hjemme, og også på skæve tidspunkter, hvis det lige passer med, at man skal et eller andet. Mit job og min hverdag hænger utrolig nemt sammen her. Der er et ret stort sammenhold, og folk er meget åbne og venlige over for hinanden, og gode til at hjælpe hinanden. Der er altid en god snak, og der er plads til, at man kan grine. Vi har et gamerrum nede på 22, hvor der også er dart dernede, og et poolbord, og så 10 gaming-PC'er. Ja, positiv energi generelt.